Jeg har i 20 år bistået banker i forbindelse med deres kreditgodkendelse af kunder og kundeansøgninger omkring kreditter. Et godt budget er et budget, hvor vi har fået virksomhedens potentiale frem i lyset, forvist hvad virksomheden kan. Et godt budget indeholder budgetforudsætninger, det indeholder en resultatopgørelse, det indeholder en balance og en likviditetsopgørelse. Det indeholder også en udviklingstendens om, hvad vej er det, virksomheden bevæger sig. Og så indeholder det en måde, hvor vi kan se pengestrømmene rent faktisk, for resultatet bliver til rigtige penge. Jeg tror på et meget tæt samarbejde med banken, hvor vi er enige om at få drøftet, hvad er det, vi har behov for at få frembragt. Endelig så lægger jeg meget vægt på, at virksomhedens ejere, eller dem, der fremlægger budgettet for banken, faktisk ved, hvad der står i budgettet. Det, der er en stor styrke hos Kasper, er, at han er i stand til at svare på de spørgsmål, man har, på en måde, så selv advokater, hvad jeg lige vil sige, kan forstå det. Og der synes jeg, han gjorde en kæmpe forskel i forhold til at kunne forklare mig og os, som startede den her virksomhed, hvordan tingene hænger sammen. Og det gør selvfølgelig, at når man så bliver forholdt et spørgsmål fra en bank, eller en leverandør, eller en klient, eller en hvilken som helst anden situation, så har man den forståelse, man skal bruge. Banken er ofte virksomhedens vigtigste samarbejdspartner. Derfor skal et budget vise virksomhedens potentiale, men også en troværdig fremstilling af de eventuelle røde flag, som der måtte være i nogle virksomheder.